jo selv virkelig kendt YouTuber efterhånden. Og nu kommer der også sådan et her program, hvor det også handler meget om YouTube. Hvad tror du, der har gjort, at YouTube det bare lige pludselig bare stået sådan igennem? Jamen, jeg tror, det er fordi, at der skal ske noget nyt i mediebranchen. Jeg tror, at der skal et nyt, frisk pus til. Og nu er YouTube ligesom kommet med det her hjemmelavede format, hvor at, jamen, folk, de alle faktisk, kan faktisk gøre det, og folk kan bare spejle sig i den her person. De behøver ikke at sidde på, se på en eller anden, der sidder i et flot tv-studie. Så jeg tror, det er det der med, at det er hjemmelavet, og det bare er et nyt og frisk pust. Hvad er den YouTube-video, du har lavet, der har fået flest hits, eller flest, der har set det? Flest visninger, det er noget, hvor jeg laver noget mad. Jeg laver sådan en bacon-bombe med noget bacon og toastbrød og ost, og det smager virkelig godt. Men den er været 2 år gammel nu, tror jeg, sådan en video. Så hvis du skal give et godt YouTube-tip til nogen, der gerne ligesom vil ind i det, er det så at lave noget mad, eller? Det er at være original. Lav dit eget, find på dit eget, find din egen stil at klippe på og snakke på, osv. osv. Hvordan kan det være, du er mødt op her i aften? Er det for at støtte YouTube på vejen? Jamen, det er jo fordi, jeg synes, det er fedt, at også YouTuber, vi begynder at være til sådan nogle, eller bliver inviteret til sådan nogle arrangementer her. Fordi for et år siden blev vi ikke rigtig inviteret til sådan noget her, men det gør vi nu, og det synes jeg er mega fedt. Og så er det jo også bare for at fejre programmet, fordi jeg synes, det er et sjovt format. Kommer du selv til at være med i programmet? Kan du også lade det? Det gør jeg ikke. Det er jo en tak skal du have. God aften.